fra banens modsatte side lyder der sang. Så svarer vi dem altid. Det er heppekorssangen for vores hold, når de er ude at spille kampe og sådan noget. Det gør vi næsten ved alle hold, når vi ser dem. Og det med at synge er naturligt. Jylland i Danmark. Og Danmark i Europa. Fordi ellers er det sådan lidt... Det er bare, når man gør, tror jeg. Og verden universet. Anne har krav til heppekorspigerne. Og hvis I ikke hører det, at de synger det samme. Og sådan, at det virkelig ikke bare er for sjovt, at de siger det. Og I må ikke låne min. Og heppekoret på sidelinjen. For den er nemlig ret og fin. Betyder meget, når man er på banen. Det er meget dejligt, fordi så føler man virkelig, at der er nogen, der hepper på en. Ja.